Fejlkilder i udførte forsøg er, at platformen er skæv, hvilket medfører, at lige så snart terningen begynder at bevæge sig, vil den falde hurtigere, eller bevæge sig hurtigere på de punkter, hvor platformen er skæv, og dermed også falde hurtigere af på grund af tyngdekraften. Som vi kan se, desto tættere terningen ligger på centrum, desto mere fart kræver det, før den ryger af. Det gør det svært at se, hvornår pejlemærket på platformen placerer pejlemærket ud fra platformen, hvilket giver upræcise målinger og dermed i sidste ende upræcise resultater. Når man kører med så lav hastighed, så bliver det svært at se, hvornår terningen præcis begynder at bevæge sig. Man kan i sin utålmodighed komme til at skrue for meget for hastigheden, hvilket medfører, at man i sine senere udregninger kommer til at bruge en hastighed, der er større end den reelle, når den rører af. Og så den sidste fejlkilde, vi har, det er det her med, at i vores forsøg, der har vi valgt at sige, at det ligesom er friktion, som sørger for, at den her den ikke bare flyver væk med det samme. Og ude i universet, der er det ikke friktion, der er det massetiltrækning, altså tyngdekraft, men det kan vi ikke rigtig arbejde med her, fordi jo, der er tyngdekraften mellem lemmerne, men det er ikke så let lige at lave her. Så derfor har vi antaget, at friktion det er det samme som massetiltrækning, og det er det ikke helt, så det her det er en ret stor fejlkilde. Ja, det vi har her, det er alle de forskellige tal, vi har fundet, vi har målt og set, og også nogle, vi har udregnet os til. Det vi startede med at gøre, det var jo, at vi satte vores terning 1 cm fra centrum. Så fandt vi ud af, hvornår den gled af, ved hvor mange vold. Bagefter tog vi så tid på, hvor lang tid det tog for pladen at køre 10 runder på den, ved det her antal vold. Og så fordi vi havde det her i tid for 10 runder, så skulle vi have det i tid for 1 runde, så derfor dividerede vi lige med 10 og fik det her. Nu havde vi så antal sekunder. Det vi så også skulle have for vores ultimative mål, det er at finde hastigheden. Men vi havde antal sekunder, så skal vi også finde, hvor langt den så ligesom kører. Det gjorde vi ved at regne omkredsen, som er r gange 2 gange pi. Så fandt vi omkredsen. Og nu kunne vi så ved at dividere omkredsen med tiden, så kunne vi så finde hastigheden. Og det er så det, vi har gjort her. Vores forsøg det er noget med omdrejningshastigheder og radius. Så har vi kigget på den her formel, der hedder hastighed er lige med gange den centrale masse af centrallegemet divideret med r, og så har vi den hele. Fordi der har vi sådan set de faktorer, vi skal have. Vi har hastigheden, og vi har radius, og det handler om noget med det her centrallegeme. Vi har så bare valgt at sige, jamen, vi kan ikke rigtig lave forsøg, der viser noget med centralmassen, eller massen af centrallegemet, så derfor så har vi friktion i stedet for. Og friktion, den regner vi ikke rigtig på, så derfor alt det, der står heroppe, det er sådan set bare lige med en eller anden konstant. Så derfor er den formel, vi skal bruge for at, nu skal vi finde et fit over vores hastigheder, så den formel, vi skal bruge, det er så, at hastigheden det skal være lige med kvadrat på roden af en konstant over r. Og nu har vi så lavet et fit ud fra den formel, jeg lige vist, med en kvadratrodsfunktion. Det har vi gjort ved at tage vores værdier for r, som vi har her som x-værdier, altså vores værdier for radius, og så vores hastighedsværdier for som y-værdier. Og det har så givet det fit, der ligger her. Jeg ved ikke, hvor tydeligt, hvor let det er at se punkterne, men de ligger ikke sådan lige på kurven. Det kan skyldes nogle af de fejlkilder, som vi har været inde på. Det kan også skyldes det med, at friktion og masse tiltrækning, det er ikke helt det samme. Ja, som I har fundet ud af, så skulle det være en kvadratrodsfunktion. Den satte vi så egentlig lopper på, for at finde vores konstant. Den konstant, der står heroppe, vi fandt ud af, den skulle se sådan her ud. Den formel for den funktion, vi gerne vil beskrive. Vi plottede vores tal ind i lopper på, og fandt vores konstant, og konstanten den, det er så den, der står her. Derfor kan vi så også skrive den her. Det er så funktionen for vores graf.
Og det vi så gerne vil nu, det er, at vi vil gerne sammenligne, det her det er vores beregninger. Og vi vil så gerne sammenligne vores beregninger med de rigtige tal fra solen. Så vi har så simpelthen googlet os frem til, hvor hurtigt drejer solen rundt om galaksens centrum, og hvor langt er der fra solen og ind til galaksens centrum. Og de to tal har vi så fundet, det er de to tal, der står her. Og det her så set er, det er, at det her det er en y-værdi, og det her det er en x-værdi. Så derfor har vi så, det er simpelthen det samme som et punkt, så derfor har vi nu et punkt, og vi vil gerne tjekke, om det her punkt så ligger på vores linje. Og det gør vi ved at starte med at sætte den her solen fra os selv i vores formel. Så der kommer til at stå, at vi kan sige noget. Og det tal, vi så får ud af her, det er det tal, der ser sådan ud. Der er så lige det lille problem, eller det vi så gerne vil nu, det er, at det vi gerne se, om det her tal, det skulle gerne være, fordi det her, det er så den, ifølge vores formel, er det den hastighed, som solen burde have rundt om galaksen, galaksens centrum. Og vi vil så gerne sammenligne det med det, den hastighed, den rent faktisk har. Den hypotese, vi havde jo, var, at solen den løber hurtigere rundt om galaksens centrum, end den egentlig kan gøre. Så derfor, det her tal, det burde være større end den egentlige værdi, som har. Igen er det googlet os frem til en egentlig værdi. Så den sætter jeg ind her. Hvis man kigger på det her, så kan man sådan forholdsvis hurtigt se, at det er ikke rigtigt. Jeg burde faktisk vende den her om, så der kommer til at stå sådan her. Det er ikke så godt, fordi det betyder, at vores forsøg overhovedet ikke på noget plan er lykkes. Hvis man kigger på vores graf i Logger Pro, kan man også se, at den følger ikke rigtigt en kvadratrodsfunktion. Så resultatet af vores forsøg må altså være, at der er stor forskel på friktion og massetiltrækning, og at det sådan set er mislykkes. Vi kunne ikke finde noget som helst bevis eller påvis, eller så bare noget, der minder en lille smule om mørkstof.